morgen, så opstået op igen. Den er 10:09, så opstår bare op hver dag, og sætter børn, står op og går i seng igen. Så det gør jeg i dag. Står ikke op og går i seng igen, jeg skal lige op. Så det er mandag, ikke? Der er stadig, altså der er stadig 2 dage til min førtidspension. Så man kan altså ikke rigtig, man kan altså ikke gøre så meget der. Så jeg føler, at jeg gør det rigtigt nu. Altså jeg nedbringer min gæld. Nedbringer min gæld og holder mig i et år. Hvad skulle jeg ellers gøre? Jeg pakker mine ting ned, som jeg skal. Fordi jeg skal jo flytte og genhuses på et tidspunkt. Så jeg har jo så stænkt det gæld, hvad jeg skal betale jo, så det gør det mere. Det gør det mere, hvor skulden skal lyse lige lidt, som jeg plejer. Hvor jeg skal flytte og genhuse hus min gæld. Så altså her i januar havde jeg 1000 kroner til bank. Så altså derfor jeg tør ikke at flytte. Hvorfor skal jeg ikke flytte hen til noget, der koster 1000 mere om måned? Så har jeg jo 0 kroner. Så når der sker noget nu. Fordi jeg har de der lidt over 400 mere om måned nu. Så til februar har jeg jo 3000 kroner. Jeg kan jo se, hvor mange penge jeg har tilbage jo. Februar har jeg 3000 kroner. Så, men til marts har jeg måske kun 2000, så når jeg begynder at lægge, når jeg har 3500 måske til sommer der. Så der bliver ved, jeg har jo 1700 mere måneder jo. Så december så fortsætter, men det er kun hvis jeg overholder det her. Kommer altså ikke 1700 mere måneder, hvis jeg tømmer min shopkredit. Der er altså kun 6.000 kroner på den der. Så jeg skal bruge mine egne penge nu til at købe sådan nogle dyre harddisk der. Til over 1000 kroner, sådan skal jeg have her. Med YouTube penge. Næste gang er jeg nødt til at bruge over 2.500 på det der. Nej, jeg skal have sådan en ekstern harddisk. Til 1000 kroner, så jeg mangler op hukommelseskort også, men det bliver nok nødt til at købe. Jeg bliver nødt til at købe nogle blandede hukommelseskort. Et sted på totalt, men det bliver så hurtigt, 500-600 kroner bliver jeg købe også. Jeg tror jeg godt tænke mig sådan et kabel. Sådan et kabel, der hedder type CPD til 100 watt. Sådan et 100 watt kabel, man kan bruge. En powerbank til en bærbar computer, så. Det jeg skal have sådan en. Man skal også bruge sådan en. Hvis man får fat i en rigtig powerbank til 3-4-5.000. En rigtig stor powerbank har også en udgang. En type C PD 100 watt udgang til oplade. Opladet af bærbare computer, så. Så. Så skal jeg have et gæld ned. Så skal jeg være sidste gang det her. Så skal jeg være. Jeg har ikke tid, fordi jeg er snart 60 år. Jeg har ikke tid til at gøre det her forfra igen. Altså, jeg fylder 58. Til november. Og så er jeg kommet ned på, min gæld kan komme ned på, når jeg er fyldt 58. Og til december, så kan min gæld komme ned på omkring 4.000 om måneden. Så skal jeg jo stadig bruge hele 2025, skal jeg bruge. Skal jeg bruge sådan det der frivillige forlig. Når det der frivillige forlig på 500 måneden er nede, så er jeg nede på 3.500, så jeg skal bruge en masse tid
så bruger en masse tid. Men jeg fik da lavet lidt i går. Der er lidt mere plads. Så det er noget andet video. Lad os splitte op det her. Det er min jobbenvendte på bedre tider video. Så det skulle gerne være sidste gang. Det skulle være sidste gang i mit liv, jeg går med det gæld her. Det kan jeg heller ikke, det kan jeg heller ikke blive andet, fordi jeg er snart 60. Jeg er på førtidspension. Så der er en masse ting, jeg ikke kan komme til at gøre. Jeg kan ikke komme til at købe dyre lejlighed i København. Og så jeg kan ikke købe en lejlighed til 3-4 millioner i København. Ja. Jeg kan ikke købe dyre biler til 300-400-500.000. Hvordan jeg skulle gøre det? Så jeg kan heller ikke ligge op. Jeg kan ikke ligge og rejse rundt og bruge 10.000 kroner, når jeg ikke har det sådan noget. Men altså, få taget et kørekort. Jeg skal have et kørekort og købe en gammel bil. Og så køre afsted. Så det kunne også godt være at spare nogle penge op i Jylland. Det kunne også gøre det, som jeg snakker om. Købe et eller andet mærkeligt gammelt hus i Jylland for 150.000 kroner kontant eller 200.000. Men så skal jeg også have... Jeg skal have en bilbog. Jeg kan ikke både have en... en lejlighed her i København til 7.000 måneder. Og så et eller andet hus i Jylland, jeg skal betale flere tusinder måneder på. Så skal lige tænke mig om lige, hvad jeg gør her med bolig. Altså som sagt, jeg kan godt lave måske nys. Jeg kan godt bo på 40. Du er på hvad for en bolig der, man kan sagtens bo på 40 kvadratmeter. Altså nu forestiller sig, det er så 58. Hvis det her værelse ikke har været der, jamen så min lejlighed har været 49 kvadratmeter. Man kan godt bo en lejlighed, der er sådan her. Sådan en lejlighed, der er 45. Så nu forestiller sig, det her ikke var der, det rum. Og det der, ikke bare der, de der, det stykke her. Man kan godt bo i sådan en der stue her. Og så heller ikke forstue her, hvis det ikke var der. Og en lille, lille køkken. En lille entré. Så. Men på den anden side, det er så svært, bolig er så svært at dyre her ved København, så jeg skal også tænke på, hvis jeg får tilbudt en god bolig nede i Lyngby på 65 kvadratmeter. Skal lige tænke på, sådan en koster muligvis 3-4 millioner kroner, hvis jeg skulle købe sådan en, lejlighed og nærmest selv mennesker med gode indkomster, vil det være næsten umuligt at købe sådan en lille toværelseslejlighed nede i Lyngby. Hvis man ikke har råd til 3-4 millioner. Så det er ikke derfor, jeg skal gøre det. Jeg skal tænke på, hvad den koster. Hvad lejligheden koster hver måned. Så der er ikke nogen små gode. Der er ikke nogen små gode etværelseslejlighed til under 4.000 nu. De er også under renovering. Der er de der lejligheder over i højhuset. Et værelse, som jeg har boet her, tror jeg godt tænke mig at komme tættere på København og sådan. Jeg har også andre muligheder, fordi jeg står også til bolig i Gentoft. Jeg står opskrevet til noget godt etværelse i Gentoft. Og Jægersborg, så kunne også være det. Så nu klokken 9. Så lad os stoppe video nu, fordi jeg skal også på toilet og sådan. Skal vi lige op på 10 minutter. Så det er kedeligt, det her. Men jeg er nødt til at få det igen ned.